Peter Andersen, Burke Anna Schei, Thi Tobias Schei, 11 Alexander Thiel, 12 Rikke Fabricius, 13 Anfører Alberte Dorfman og 15 Janik Adfield. Valdets coaches er Jesper Hansen, assisteret af Niels Bjerregaard og Erik Kalle. I dag valgte den her hjemmeholdet af os, som Anders præsenterede med årgang 2002 for piger. I første af basket, så der er sket en stor hånd. Mænd og piger, så ser vi ikke at sige, at det er ikke en sammen med Nicoline. Nummer 5 præsenterede med det her, Amalie Bunde, der kommer ikke sammen med Emma Louise. Nummer 6 præsenterede til dog med sen, Maja Gerling sammen med Julia Nathalie. Nummer 7 passerer Valdepein, Anne Solerand sammen med Mathilde. Nummer 8 Frederik Bollerup med Ida. Nummer 9 Simone Cesari sammen med Katarina. Nummer 10 Laura Falskov med Maria. Nummer 11 passerer Daniel Gilling, Sara Undersen, sammen med Rosa. Nummer 12, Almone Sjæl, dommer med Laura og Sara. 13 passerer Dupuère og Andreas Rikke Dema med Sofia og Jasmin. Nummer 14, Natalie Tops med Petra Louise. Og til sidst, nummer 15, Marie-Louise Bremen med Luca. Kæmpen Anders Kultis er Johan Emrum, assisteret af Anders Thoras, teammanager Ben Pedersen og fysisk massør Torben Pikken. Kampen sommer i dag, Jesper Brixen og Peter Harhavn. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Martin Gnana nummer 10. Dag, værsgo. Nummer 6, meget gerne. Endt nummer 5. Velkommen til Ringsteamen, for det tælle top. Dag og dag står, og til morgen.
Kinari Sani. Thank you.
Udstilling Svendsen Anders, Vindborg Snart Pedersen, kom første gang på vinduet i en hule. Den er Svendsen Anders, og alle spiller på banen. Number 2,
Karina Bakker, Andersbøj. Tredje holdbøj. Thank you.